Jemima er født og opvokset i Afrikas største slum, Kibera, der ligger i Kenyas hovedstad, Nairobi. Hun er smittet med HIV og kæmper hver dag for at skaffe mad og rent vand til sine børn. Der bor over 1 million mennesker i Kibera, i små, faldefærdige blikhuse i et område, der kun er på størrelse med Nørrebro. Ingen fortjener at vokse op her. 1 barn ud af 20 dør, inden det bliver 5 år. Hvis du ikke bliver en del af den barske statistik, så venter et hårdt liv. 95% af alle i Kibera lever under fattigdomsgrænsen, og over 14% har HIV eller AIDS. Især hvis du er pige, går du et barsk liv i møde. Næsten halvdelen af kvinderne havde sex første gang under tvang. Hver anden kvinde har ikke et job. Og halvdelen af pigerne gennemfører ikke en uddannelse. This is a place that I call my home. Vi vil give de enlige mødre et arbejde, ordentlige arbejdsforhold og faglig udvikling, fordi vi tror på, det er det stærkeste redskab til at hjælpe dem og deres børn. Vi ved fra en række undersøgelser, at kvinderne i langt højere grad end mændene bruger indkomsten på børnene. En fast indtægt til de enlige mødre betyder, at børnene får den rette ernæring, behandling og uddannelse. Det giver børnene en fremtid og bidrager samtidig til en positiv udvikling i lokalsamfundet. Sammen med lokale partnere i Kenya har vi lanceret den samfundsansvarlige firmagave. Kvindelige småbønder fra det kenyanske højland producerer noget af verdens bedste kaffe. Kaffen bliver fragtet til slummen i Kibera, hvor de enlige mødre syr stofposerne og laver gaveæsker af bambus og bananfibre. Dermed sikrer vi, at kvinderne får en ordentlig løn, samtidig med, at de kan udvikle deres forretning. Når virksomheder i Danmark køber den samfundsansvarlige firmagave, gør det en forskel helt ind i hjertet af Kenya. På den måde får mødre som Jemima en ny chance, så hun kan få et bedre liv og give sine børn de muligheder, hun aldrig selv fik.